Ungdomskirken på Vesterbro går nye veje for at skabe debat om kirken og kristendom. 8 provokerende plakater hænger lige nu rundt omkring på Vesterbro. Her er nogle eksempler. Jeg får en stivert i omklædningen. Eller den her. Jeg forkæler polske ludere. Og den her indgår også i samlingen. Jeg pisser på folk sedler. Og det er altså nogle af de budskaber, som skal lokke de unge i kirke. Velkommen, Thomas Nedergaard. Du er ungdomspræst netop ved U-kirken på Vesterbro i København. Det er jer, der lancerer kampagnen her under Distortion, og den er på plakater og også på Facebook. Hvad har de her statements med kirken og kristendom at gøre? Jamen, vi har rigtig meget med kirken og kristendommen at gøre. Det er, i U-kirke skal vi lave kirke på en helt ny måde. Vi skal være, vores målgruppe, det er de unge, som er på Distortion, og der skal vi tale i øjenhøjde med dem. Og det kan vi kun gøre, hvis nu vi har nogle statements, nogle udsagn, som er i øjenhøjde med de mennesker, som lever til Distortion. Og derfor så laver vi så sådan en kampagne her. Og selve de der statements, altså jeg pisser på folks sadler, man kan høre det i din mund, når det bliver sagt her. Altså så det passer ikke til det her rum, men det passede til Distortion i går, og jeg fik så mange samtaler. Jeg er helt hæs i dag, fordi jeg har i hvert fald 150 samtaler med unge mennesker på Vesterbro, som synes, det var interessant. Men hvorfor er det nødvendigt at være så provokerende for at få de unge i tale om det her? Det er heller ikke den eneste måde, man kan være på, men altså for os, så synes vi, at det her er en rigtig god vinkel til Distortion, hvor vi virkelig vil vække opsigt. Og det lykkes, jeg sidder her i dag, og der er kommet masser af PR på det. Så vi vil gerne vise, at kirken kan være så meget andet end det om søndagen. Det er også hverdag, og det er også Distortion. Men hvad er det, vi opnår med kampagne? Hvad er det for budskab, I vil ud med? Vi vil gerne ud med, at kirken kan være noget andet end søndag og Aarhus. Ikke fordi det er skidt på nogen som helst måde, men vi er bare noget andet. Kirken er også for den unge menneske, som går rundt ned på Distortion og tænker over livet, og det vil vi gerne opnå. Men hvor går grænsen for, hvor kæk man kan tillade sig at være som kirke, især i sproglig sammenhæng over for de unge? Jeg har ikke mødt den endnu. Vi udforsker den, og vi vil gerne prøve at prikke lidt til den. Og måske er vi gået tæt på nu her, men jeg føler ikke, at jeg har mødt grænsen endnu. Og i virkeligheden er det jo ikke værre end en børnebog, hvor der siger, at muldvarpen, der vil vide, hvem der har lavet lort på den hoved. Altså det er jo ikke, det er jo bare drengestreger et eller andet sted. Og det er bare udsagn, der skal vække opmærksomhed, og det har det gjort, så det har tjent sit formål. Og det er jo ikke, fordi vi gerne vil lave 10 nye bud eller sådan et eller andet. Vi vil gerne i samtale. Nu siger du, at du brugte hele dagen i går på at gå og tale med unge mennesker. Hvad er det så for ting, de spørger dig om? De spørger, hvorfor? Ligesom du gør nu her. Og så fortæller jeg dem, hvorfor, og så endte det jo med ud i, at jeg i hvert fald har haft 25 samtaler, sådan sjælesorgssamtaler, om livet, om at det er pisse svært, og om folk, der ikke troede for sig selv, og det med Gud. Og folk, rigtig mange, der kom hen til mig og sagde, at det var så fedt at se, at kirken kunne være i øjenhøjde med dem, at vi tog dem seriøst i det liv, som de levede. Og det var en rigtig stor oplevelse i går. Hvor meget handler det her om, at vi har en folkekirke, som er i krise, og som de unge vender ryggen til? Jamen altså, jeg ved ikke, om folkekirken er en krise. Vi har stadigvæk 82%, der er medlemmer. Men jeg synes, at troen har behov for et nyt udtryk. Mm. Og det vil vi gerne være med til at skabe. Og det her udtryk, hvor man siger, jeg pisser på andre sædler, det er et godt sprog. Altså, jeg synes, det er et sprog, der går til kanten. Men jeg synes også, det er et sprog, som vækker tanker. Og jeg har haft rigtig mange samtaler om, er det okay at pisse på folks sadler? Mm. Jamen, det er bare en lille drengestreg. Men er det okay? Prøv lige at forestille dig at gå ned til cyklen dagen efter. Det var sådan indledningen. Det var sådan mange gange, sådan vi startede en samtale. Og så røg vi så væk til det, der betyder noget. Altså, grundlæggende, så vil vi gerne forkynde kærligheden, der forvandler mennesker. Og med udgangspunkt i det, har vi så skabt det her. Og jeg synes faktisk, det virkede. Thomas Nedergaard, tak fordi du kom. Selv tak.